Gør regelmæssigt rent i din lejlighed. Gør det i dagslys for de bedste resultater. Før du øver i gang, skal du smide alt dit skrald ud, rydde op i dine personlige genstande, eller få dem helt flyttet, hvis du fraflytter. Giv dig selv nok tid til rengøring, især før fraflytning. Generelt skal man dagligt gøre rent efter sig, hvis man eventuelt spilder eller brænder noget i ovnen. Fyld en spand med varmt sæbevand, som du regelmæssigt skal udskifte. Brug aldrig det samme vand til både gulv og bordplade, eller badeværelset og den resterende lejlighed. Videoen her gennemgår en rengøringstjekliste, som du også kan finde ind under FAQ på vores hjemmeside. I køkkenet. Komfuret og den bagvedstående væg kan gøres ren med rengøringsmiddel, som du skrubber med en svamp. Bagefter gå hen over det med en våd klud og tør det til sidst af. Start med at fjerne alle ovenpladerne, når du gør ovnen rent. Flyt dem op i håndvasken, hvor du kan vaske dem med en stålsvamp og noget sæbe. Tænd ovenlyset og skrub rengøringsmiddel ind med en svamp. Gå hen over det hele med en våd klud og til sidst tør det hele af. Træk ovnen ud, så du kan komme til at støvsuge og vaske gulvet. Husk at vaske ovnens sider og skrub den bagvedstående væg. Tør køleskabet af med en våd sæbeklud, både indvendigt og udvendigt. Tag ekstra hensyn til dørhåndtaget. Tag køleskabshylderne ud og vask dem forsigtigt i håndvasken. Vask ekstra godt i revnerne, hvor hylderne normalt sidder. I badeværelset. Start med at tage brugsgardinet ned, så det kan vaskes. Brug afkalkningsmiddel på badeværelsesarmaturet og fliserne. Lad det sidde i 30 minutter, før du skrubber det af, eller følg anvisningen på rengøringsmidlet. Bagefter skal du skylle og tørre væggene grundigt. Det kan være nødvendigt at afkalke bruserhovedet ved at lægge det i noget fortyndet kalk eller følge brusanvisningen igen. Gentag afkalkningsprocessen omkring håndvasken. Husk at tørre badeværelseslampen af og vask spejlet. Tør det grundigt for at undgå vandmærker. Gør alle toilettets sider grundigt rent, og husk revnen, hvor toilettet mødes med gulvet. Generelt i hele lejligheden. Vask alle døre, dørkarm og dørhåndtag. Vask alle lister, lyskontakter og stik. Fjern alt støv og spindevæv. Støvsug gulvet grundigt, og derefter vask det. Pus alle vinduerne både indvendigt og udvendigt, på nær hvis du bor på ungdomskollegiet, så behøver du ikke vaske dem udvendigt. Ved Alsund-kollegiet vaskes kun terrassedøren udvendigt. Man kan finde mange svar på spørgsmål på vores hjemmeside, ellers kan man kontakte kontoret.